Sådan bestiller du billedprint. Du starter din bestilling ved at klikke på digitale billeder og fotoklistermærker. Her kan du vælge printkvalitet på dine billeder. Du får nu tilgang til dine billedmapper til venstre og skal blot trække de billeder, der skal printes, over i det store vindue til højre. Bemærk, billederne bliver ikke fjernet fra din computer, men blot kopieret over i programmet. I menuen øverst vælger du format samt antal, du ønsker printet. Dobbeltklikker du på et billede, får du mulighed for at tilføje forskellige effekter. Her kan du gøre dit billede sort-hvid, fjerne røde øjne, justere lysstyrke og meget mere. På kvalitetsindikatoren kan du se, om billedkvaliteten er egnet, eller om du måske skal finde et andet. Når du har udvalgt dine billeder, valgt antal og format, trykker du på Bestil. I varekurven har du overblikket over din bestilling og hvad den koster. Husk at se efter, om indholdet svarer til dine ønsker. Du kan nu gå tilbage og bestille andre varer, eller du kan gennemføre din bestilling.